Ja, det var de andre, der taler så. Jeg hedder Louise. Jeg er 24 år gammel. Jeg har diagnosen skizofreni. Jeg har 12 personligheder, der kan tage over min krop, og i den tid, de tager over, kan jeg ikke huske noget. Normalt så kan jeg mærke, at jeg bliver meget, meget svimmel, og så begynder jeg at se tredobbelt, og så begynder jeg at føle, at der er nogen, der nærmest tager mig i nakken, og så hiver mig baglæns ud af kroppen. Så kommer der en eller anden frem, i stedet for mig. Jeg skifter 1-8 gange om dagen. Når man så endelig skifter, så er det rigtig svært at vide, at der er en periode, hvor man ikke kan huske. Jeg har befundet mig i situationer før, hvor jeg ikke kan huske, hvordan jeg er kommet til et specielt sted. Jeg kan godt lide at gå ture herude, fordi det får mig til at slappe af, og så sidder vi bare og hygger, mens vi sidder og gynger. Og så føles det som en familieudflugt med alle mine personligheder og mig. Vi laver tit noget sammen med Jenny og mig. Vi siger for det meste vi, på grund af at vi er jo flere. Men der er mange, der ikke forstår det der med vi. Jeg kan godt lide at følge opskriften, fordi så ved jeg, at jeg ikke laver noget vildt forkert. Men Jenny, han kan ikke lide at følge opskrifter, fordi så føler han, at han bliver hunset rundt med. Nu kan jeg mærke, at Jenny, han begynder. Fordi han synes, det går for langsomt. Men jeg prøver på at holde ham lidt tilbage. Da jeg fortalte det offentligt første gang, det var meget, meget grænseoverskridende for os. Det er jo ikke noget, som andre folk ser som normalt. Jeg startede på den her FGU og fortalte dem så om de her personligheder, jeg har inde i mig selv. Og der blev de rigtig bange for mig, og de faktisk fik mig til psykolog, på grund af, at de troede, at ja, jeg var farlig. Og ja, nu taler de igen. Okay. Jeg har haft rigtig mange traumer i mit liv, og det startede faktisk allerede med, da jeg kom hjem fra hospitalet efter at være blevet født. Det er et billede af min mor, der lige har født mig. Jeg var en rigtig lille baby. Jeg var født 5 uger for tidligt. Der oplever vi, at jeg bliver ved at kvæles, fordi vi ikke kan få vejret, og vi føler, at vi skal dø. Efterfølgende af det begår vores mor selvmord, og vores far han kunne ikke passe ordentligt på os. Og det resulterer faktisk i, at Jakey han kommer allerede der. Det er en mappe, jeg har fået af min gamle plejefamilie, som jeg var rigtig, rigtig glad for at bo hos. De har lavet et fotoalbum til både mig og min søster fra dengang, vi boede hos dem, og det er jeg rigtig glad for. Så flytter jeg hjem til min far og hans nye kone, og det resulterer i, at jeg får endnu en personlighed med navn Mathias, som så kommer for at passe på mig på det tidspunkt. Ja. Nu træffede jeg lige tråden. Ja, det er okay. Er der nogen, der snakker? Ja. Ja. Mathias og Jakey. Okay. Vi begynder så at bearbejde nogle traumer, både til psykolog, men også for os selv. Og det resulterer i så, at jeg får flere personligheder ved at åbne op for, hvad der er sket i mit liv. Der får jeg så Nike-hår i starten, og efterfølgende er det får jeg så Knight, Silver, Emma og Markus. Silver, Markus og Emma, de er børn på 12 og 13 år. Så kom Yin og Yang i efteråret. Så fik vi Infinity her for et stykke tid siden. Og hun sørger for, at kroppen får mad, og hun sørger for, at børnene de har det godt. Hun sørger for, at jeg har det godt, og de andre de har det godt. Hun er ligesom en mor for os. Jeg er Jakey. Jeg er ikke så snaksalig. Så er det sagt. De fleste af mine aldre, de er rigtig søde og rare og venlige over for mig, men vi har en med navn Emma, som der ikke er særlig sød over for mig og har faktisk klippet mit hår af på et tidspunkt. Det gør tingene meget kompliceret, at man har en person inde i sig, som ikke kan lide en, og man
er lidt bange for dem også, for man ved ikke helt, hvad de kan finde på. Jeg er bange for, at hun vil kunne gøre alt muligt andet. På grund af, at hun ikke kan lide kroppen, og hun kan ikke lide sig selv, og hun kan ikke lide os. Jeg frygter, at hun kunne tage livet af os, fordi hun har talt om, at jeg ikke fortjener at leve. Men hun er ikke farlig for nogen som helst andre end mig selv, og hun har ikke været ude i et rigtig langt stykke tid. Så jeg stoler på, at der ikke vil ske noget. Normalt plejer jeg at holde mig i baggrunden. Men jeg er rigtig tit co-conscious. Når jeg tænker tilbage på min barndom, kan jeg ikke huske min barndom overhovedet. De traumer, jeg kender til nu, det er ligesom om, de ikke er sket for mig. Det er som om, de er sket for naboen. Jeg har fået fortalt fra mine andre personligheder, at de her ting er sket, og de her ting er sket, men det er ikke noget, jeg selv kan huske. Og Jackie, især ham, har rigtig mange minder fra barndommen med, hvad der er sket med os, og som han ikke vil dele med mig, for grund af, at han ikke mener, at jeg er klar til at høre, hvad der er sket i vores barndom. Passer du på det? Ja. Og det har jeg altid gjort. På et eller andet tidspunkt kan det jo være enten som en del af behandling, eller noget, der bare sker, at du er nødt til at vide de her ting. Ja. Og anerkende, at det faktisk er sket for Louise, og ikke for andre. Undskyld, det er Jackie, der begynder at tale. Ja. Jeg siger, at det kommer ikke til at ske. Ja. Hun laver altid sådan en stor fusion. Det kan være både rart, men det kan også være irriterende. For hun tænker ikke på sig selv. Og det skal hun lære at gøre. Jeg er rigtig svært ved min dagligdag med, at jeg ikke ved, hvad jeg gør og hvad der sker. Men også, at jeg har angst, rigtig meget angst for forskellige ting, som der gør, at jeg har rigtig svært ved at komme udenfor og møde mennesker. Og det er rigtig, rigtig irriterende for mig, at jeg ikke kan finde ud af at møde nye mennesker, uden at næsten at gå i panik. Jeg har det fint med at være mig selv med alle de her 11 personligheder, vi har. Selvom det gør min hverdag sværere at have det, så er de en del af mig nu, og vil føle som om det er en familie for mig. Og jeg vil ikke af med den familie. De er der for mig, og jeg er der for dem, og det vil være rigtig svært at sige farvel til dem. Det er ikke særlig sjovt at have gemt de her ting i så lang tid. Det har været en stor del af mit liv, som jeg ikke har kunnet fortælle til folk. Nu føler vi os mere åbne om det, og vi føler, at vi kan være os selv, når vi er ude i kroppen. Og endelig være, hvem vi er. Og det er en rigtig stor lettelse for rigtig mange af os. Jeg ønsker, at folk skal se mig som en person, der har flere personer i en krop end bare en. Og jeg ønsker ikke, at folk skal se mig som et monster. Fordi vi er så meget mere end hvad filmene gør os til. Vi er ikke farlige, vi er ikke ondsindede, vi er ikke ondsulede, vi er ikke overhovedet noget som helst i den retning. Vi er bare en mennesker, som der har været igennem mange traumer. Og lige nu står du bare i fart der og danser. Ja, som en helt normal hverdagsting. Jeg drømmer om mange ting i fremtiden. Lige nu der ser det måske en smule umuligt ud for mig, men jeg er temmelig positiv på, at det nok skal komme på et eller andet tidspunkt, at jeg bekæmper den her angst, i hvert fald nok til, at jeg kan begynde på at starte i uddannelse eller starte med, hvad jeg gerne vil.